Liverpool, hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige, hvis han Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører for Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en gang til. Jeg skulle sige det langsommere. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Der er mange, der tror, det vil være nemmere at have en far, der har, jeg ved ikke, 240 kampe og lavet et af de vigtigste mål i Brøndbys historie. Der er et andet pres på det efternavn, jeg har. Gennem årene er jeg jo begyndt at tænke rigtig meget over det. Jeg har ikke lyst til at køre gennem min fars vej. Og det er jo sikkert mange, der vil tro, at jeg er herude, fordi min far er. Nogle tror, hvad min det passer. Jeg er her, fordi det er det bedste sted for mig at udvikle mig. Og jeg har gjort det godt her. Jeg kan godt lide at være her. Magnus Ravn, 18 år, venstre bak. Brøndby U19. Jamen, velkommen til Skovdal-loungen. Ja, jo tak. Ravn, fine omgivelser her. Det må man sige. Vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag, så lad os starte med at skrue tiden tilbage. Du voksede op i Solrød. Kan du fortælle lidt om, hvordan det var at vokse op der? Ja, altså hele min familie er fra Solrød. Mine bedsteforældre, alle mine bedsteforældre, mine oldeforældre også fra Solrød. Så det gav bedst mening, at mine forældre selvfølgelig også har kendt hinanden i Solrød, eller den anden kendt gennem Solrød. Så vi bor der stadig. Og så ville det jo ikke give nogen mening, at jeg skulle til at spille i andre klubber, så jeg startede der som 4-årig eller sådan noget i Solrød FC. Og så har jeg egentlig spillet der lige siden til uge 13, hvor jeg så fik lov til at træne med en gang om ugen herude, og så valgte så at skifte herud som uge 13-spiller. Og så har jeg egentlig været her. Så var det der omkring den alder, hvor du begyndte at ville mere med din fodbold, eller hvorfor var det, du skulle til at træne med herude? Det var faktisk fordi, at i Solrød, der vi havde en rigtig god årgang, 02-årgangen, hvor jeg var 03'er, men ligger lige på grænsen til at være 02'er. Så jeg spillede med 02'erne, og vi havde en sindssygt god årgang, hvor at 95% af alle spillerne røg faktisk til FCK, HB Køge, Brøndby. Hvor så var jeg ligesom tilbage, da de alle sammen skiftede, og så tænkte jeg, okay, det bliver lige lidt kedeligt. Så jeg rykkede tilbage til 03'erne og spillede der i en måned. Og så kom Brøndby så og spurgte, om jeg ville træne med herude en gang om ugen. Hvor jeg så sagde, det vil jeg gerne, men jeg havde ikke rigtig lyst til at gøre det alene. Og sådan, og så jeg fik to af mine gode venner med til at træne med, og så trænede vi herude hver mandag. Var du lidt tryghedsnarkoman, eller hvad? Ja, meget. Det var meget faste rammer og forældre tæt på og gode venner og sådan noget. Så det var svært for mig lige i starten. Men så fik jeg der mine to venner med, og så gemmer man hurtigt alt det der, og så bliver man god til bare at være i det. Hvornår skiftede du så permanent til Brøndby? Det har været før Brøndby kom på U13, tror jeg. Fordi der kommer jeg ind fast og spiller kampe. Og der vinder vi turneringen, hvis jeg ikke tænker helt forkert. Det tror jeg, vi gør. Og det, altså, det kickstarter ligesom det hele. Ikke? Mm. Du spillede angriber og lidt kant, da du kom til Brøndby. Er det ikke rigtigt? Jo, fast angriber. Ja. Ja, det var, jeg havde rimelig meget fart i benene, da jeg var mindre. Ikke fordi jeg ikke stadig har det nu, men altså, der var lidt mere Speedy Gonzales over mig dengang. Så startede som angriber, og så kom ind, lavede faktisk okay mange mål. Og så tror jeg, vi fik en skade eller sådan noget på venstre bak, eller der skete et eller andet. Jeg kan ikke rigtig huske det, og så lige siden har jeg egentlig bare spillet venstre bak. Og så hvad er det for en type venstre bak, du er? Når en mente ved din fortid, ikke? Ja, så der må man sige, at det er en offensiv venstre bak. Det er også det, man får. Så i et system, der kan være defensivt, så prøver jeg stadig at være offensiv og prøver at bruge min kvalitet offensivt. Ikke fordi, at jeg ikke kan det defensivt. Jeg lægger bare meget fokus i det offensiv. Ja. Og hvordan var det så at skifte permanent til Brøndby? Så kom den lille tryghedsnarkoman der. Og skiftede dine venner med, altså permanent? Nej, eller? Nej, det var kun mig. Ja. Fordi det var også planen, at det var mig, der skulle herud, men de skulle ligesom være der. Ikke? Så det var lidt anderledes. Fordi så lige pludselig så var der ikke rigtig nogen, jeg kendte, og
alle var lige pludselig gode. Altså sådan, det, man skulle lige vende sig til, at nu var jeg ikke bare den bedste i Solrød. Så det var anderledes. Men det vendte jeg mig hurtigt til, synes jeg. Ja. Og fik gode venner, som stadig er her i dag. Og så det var egentlig, okay nemt i forhold til, hvad jeg regner med. Ja. Og hvordan forløber årene så i Brøndby? Spiller du kampene og alle de ja, ting? Jeg spiller alle kampene for det meste, hvis jeg ikke har haft skader, til uge 15, hvor jeg egentlig får et tilbud fra Nordsjælland, efter vi spiller Brøndby Cup herude mod Nordsjælland, og spiller en god kamp mod dem. Der ringer lige så og spørger, om jeg har lyst til at komme ud og se på deres faciliteter. Og hvor det var ikke, fordi jeg ikke kunne lide det her. Det er jo min klub, ikke? Men så tænkte jeg, jeg vil prøve noget nyt, også for at gøre mig stærkere. Ikke? Så jeg tog til Nordsjælland og valgte at skifte ud til som U15, hvor det var en utrolig god årgang. Jeg spillede sammen med nogle spillere, der også er røget videre til Ajax og den Hvem slags. Var det? Christian Rasmussen. Ja, okay, han er røget videre til Ajax, og ham spillede vi sammen med. Og, altså, det var et virkelig godt hold. Hvor der spiller jeg til... Spiller der kun i 9 måneder eller sådan noget. Da det fungerede for mig spillemæssigt, men det var virkelig langt, og jeg kunne i forhold til skole fungerede det ikke. Og der var lidt problemer med træneren og alt sådan noget. Ikke? Og så fik jeg muligheden for at komme tilbage som første år til 17 med nye trænere. Og komme tilbage og sammen med alle mine venner, jeg kendte, og så var det egentlig en meget nem beslutning at komme tilbage. Men da du skifter, i hvilken periode i Brøndby er det? Fordi jeg tænker i forhold til, var det, når vi taler med jer masterclass-spillere nu, så kan I jo nemmere se en vej op til førsteholdet nu, end I kunne for eksempel for nogle år siden. Mm. Så hvor var Brøndby henne på det tidspunkt, da du skiftede til Nordsjælland? Dengang var det sværere at komme op. Altså jeg kan huske, også bare at træne op med U17 på det tidspunkt var også svært. Og det var også det, der ligesom talte lidt ind til, at Nordsjælland var spændende. Fordi de hæv så mange unge op på det tidspunkt, som de stadig gør i dag jo. Så jeg kom direkte ind og startede med at spille fast med overgang over. Så det var også allerede svært, ikke? Fordi det havde jeg ikke gjort særlig meget her. Så det talte jo også ind til, at det var mega fedt. Men så var det bare ikke, som jeg havde forventet. Og så var det egentlig meget nemt. Og der et lille år efter at komme tilbage og få at vide, at der var en kontrakt klar til mig, hvis jeg havde mod på at komme tilbage. Ja. Og så var det egentlig, det er nok den nemmeste beslutning, jeg har taget. Ja, det er det der med nogle gange lige at kigge over hegnet og se, græsset var ikke så meget grønnere derovre. Nej. Så hvad var det for en Brøndby, du kom tilbage til som 17-spiller? Det var et anderledes Brøndby, altså på den måde med, at de spillere, jeg havde spillet sammen med, der var rigtig mange af dem, der ikke var der. Og mange af de spillere, jeg snakkede med, de var her stadig. Så det var anderledes, og det der med, at man slog U17 sammen, og jeg var første år, så jeg var lidt... var ikke så prioriteret, fordi at, jeg ikke var den ældste og det her. Så det var anderledes, men det var også der, man skulle virkelig begynde at kæmpe for sin plads. Ikke? Altså, rigtig mange gange, hvor så var jeg ikke udtaget, så var jeg ikke med, og indtil man fik bidt sig fast til sidst og sådan noget. Ikke? Så der var mere kamp om pladserne. Så det var anderledes. Men du har det fint med den konkurrence, ikke? Altså, du slår mig som en, der godt kan tage lidt modstand. Jeg elsker konkurrence. Altså, jeg har også sagt flere gange, altså, der må godt være nogen på min plads. Men det er jo også mit job, jo. Så hvis jeg skal slå konkurrenten af, så gør jeg jo alt for at gøre det. Mm. Så konkurrence er ikke noget, der slår mig ud på den måde. Så hvis der er tre andre venstrebacks på min plads, eller jeg skal spille noget andet, så gør jeg det. Så det er egentlig meget nemt for mig. Nu er der ingen tvivl om, at du har et efternavn, som i Brøndby kredse vækker fantastiske, dejlige genklang til din far. Det er Allan Ravn, som vi alle sammen herude kender og elsker, tør jeg godt sige. Hvad har det betydet for dig sådan i forhold til også overvejelserne om selv at spille i Brøndby? Fordi jeg tænker også, der følger et eller andet vist forventningspres med. Ja, det gør der. Altså, der er ingen tvivl om, der er mange, der tror, det vil være nemmere at have en far, der har, jeg ved ikke, 240 kampe og lavet et af de vigtigste mål i Brøndby's historie. Så tror jeg, at der er mange, der vil tro, det er nemmere for mig at være herude, men jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, det faktisk er en smule sværere, fordi der er et andet pres på det efternavn, jeg har,
for at komme ind på stadion, ikke? Mm. Så det er også noget, jeg skulle vende mig til. Fordi i starten, da jeg kommer ud som 12-13-årig, der har jeg jo ikke tænkt over det. Fordi for mig er det jo bare far. Mm. Altså, der er det jo ikke en, der har spillet fodbold på nogen tidspunkt. Han kan slå nogle halvlæggende ude i haven, men ellers så har jeg ikke tænkt over det. Så der tænkte jeg ikke så meget over det, men gennem årene er jeg jo begyndt at tænke rigtig meget over det. Ikke? Hvor han er der jo til at hjælpe mig. Altså, så jeg synes egentlig, at det er blevet bedre i forhold til, hvordan ligesom, min legacy skal være. Ikke? Ja, for det handler jo i høj grad om at finde sin egen vej, ikke? Jo, jo. I det der. Jo. Ja, altså, jeg har jo ikke lyst til at køre gennem min fars vej. Men. Og det er jo sikkert mange, der vil tro, at jeg er herude, fordi min far er her. Men det må man tro, men det passer jo ikke. Jeg er her, fordi det er det bedste sted for mig at udvikle mig. Og jeg har gjort det godt her. Jeg kan godt lide at være her. Og sådan. Mm. Så. Kan du blive inspireret så af en Peter Bjur, som jo har løbet lidt rundt med den samme rygsæk som dig i forhold til hans far Ole Bjur, men rent faktisk klaret cuttet? Ja, det er klart. Det er klart. Altså, der er sikkert mange, der vil sige, at hvis jeg håber selvfølgelig, at det kommer ind på stadion og spille, så vil det være på grund af vores fædre. Men det eneste ind, så ved de jo godt, at det ikke passer. Så det er jo en stor... Det var mega fedt at se, da Peter kom ind. Og så jeg fik lov til at træne med ham nogle gange, da jeg var lidt yngre, og se, at okay, han er faktisk god nok til at spille derinde, så det har ikke noget at gøre med, hvem hans far er. Så altså, for mig giver det mig bare en endnu større motivation for at komme derind. Og det ville også være rimelig fedt at have to med ram på ryggen. Ja, måske en venstre side med en ravn og en bjørn, to gode venstreben. Ja, det kunne være vildt. Jeg tror så, at de to gamle deroppe, de ville sidde og klappe og drikke nogle bajer sammen, tror jeg. Det ville være fortjent. Men Ravn, nu er du lige blevet anden års U19-spiller, men hvordan var din U17 år? Min U17 år synes jeg faktisk var sværere. Første års U17 var svært for mig, synes jeg, i forhold til, at jeg var lige kommet fra et U15, hvor at Nordsjælland var meget anderledes. Og der var de her samlinger, hvor man skulle ind omkring landsholdene og det her med, hvor at så man skulle virkelig kæmpe for at nå det, man gerne ville. Ikke? Og så kom jeg så til Brøndby, og hvor der var stor konkurrence på min plads. Så der var meget spilletid, jeg ikke fik. Og, så det, første år til 17 var i hvert fald virkelig svært for mig, hvor jeg så kom ind og spillede til sidst og fik kampe og gjorde det også okay. Og hvor anden år til 17 startede godt ud, blev så desværre ramt af corona. Så vi nåede kun at spille 10-11 kampe i sæsonen, hvor at vi ikke lå særlig godt, men jeg var sikker på, at vi havde indhentet det, hvis vi havde fået lov til at spille kampene. Så de to 17 år var lidt sjove, ikke? Fordi vi ikke rigtig fik lov til at vise vores potentiale som hold, også individuelt. Ja. Så det var lidt anderledes. Ja, og så rykker du så op som U19 og er lidt uheldig med nogle skader til at starte med, men får så bidt dig fast. Kan du prøve at tage os igennem? Ja, det er jo så sidste sæson her. Ja, det startede med faktisk samtidig sidste år, hvor at det var igen svært, fordi jeg er den yngre årgang og starter med at løbe ind i nogle skader med lyske og baglov og sådan noget, hvor man, det er bare det, man ikke vil i opstarten. Ikke? Det er der ikke så meget at gøre ved. Så starter faktisk ud med at starte ud i de fleste kampe og komme ind og få nogle indhop, hvor at jeg så senere hen vil forbinde mig fast på venstre bak, hvor jeg tror, at jeg har spillet, tror jeg har fået 24 kampe eller sådan noget, hvor jeg har været ude med nogle skader og sådan noget. Ikke? Så det endte med at blive en god sæson for mig i forhold til, hvordan vi også endte som hold. Så individuelt synes jeg, det endte ret godt. Ja, kan du prøve sådan at sætte ord på din egen udvikling? Fordi når jeg talte med folk rundt om holdet, så pegede de på dig som en af dem, der havde rykket sig rigtig meget i den her sæson. Ja, jeg tror egentlig bare, at det handlede meget om at lære mig selv sådan kende igen. Fordi at... jeg var ude i sådan at spille anderledes, end jeg havde gjort. Hvor jeg så havde jeg nogle snakke med træner og alt det her med, at det kan godt være, at vi er et hold, men det handler også om at spille, som man er bedst. Ikke? Hvor at det endte jeg med at gøre, og med at starte med at kæmpe mig ind til at spille, og så spille mit spil, og så blev det egentlig bare bedre og bedre. Og så endte jeg med at spille kampene. Ja, du havde jo kontraktudløb den her sommer. Ja. Så hvordan var det også at spille et år, hvor du vidste, at... Altså særligt, da du starter med at være ude og sådan noget, at du også vidste, at okay, det var også et år, hvor du skulle helst bevise noget. Ja, ja.
Altså, da vi startede sæsonen, og jeg startede med ikke at spille særlig meget, og ude med skader og sådan noget, der nåede jeg lige at tænke, puh, jeg skal sgu til at lige og tage mig sammen, inden at det er for sent. Hvor jeg så halvår efter, altså der var ingen, jeg tænkte kun på, okay, jeg skal bare spille så meget jeg overhovedet kan, og bevise, at jeg skal være her. Ikke? Så det var også en lidt hektisk sommerferie med, at om jeg skulle være her eller ikke være her, sådan noget, i forhold til den sæson, jeg har haft. Ja. Hvad var dine egne overvejelser i forhold til det? Og hvad var klubbens, ved du det? Jeg ved ikke. Jeg tænker jo, at ja, klubben... Ja, du har jo forlænget. Det skulle jeg med. Du har forlænget. Så jeg tænker, at klubben gerne vil have mig herude. Men jeg havde da også nogle overvejelser i forhold til, okay, hvad gør vi, hvis vi ikke bliver enige i klubben selv, hvis de gerne vil, og jeg gerne vil, men vi ikke blev enige, hvad der så skulle ske, ikke? Så der var også kontakt med andre klubber det sidste stykke tid. Men igen, Brøndby har altid været klubben for mig, så jeg vidste godt, at okay, jeg ved, at vi bliver enige her, fordi at I vil gerne mig, og jeg vil gerne jer. Og jeg er sikker på, at Brøndby også gerne vil hjælpe mig til at få mig ind på stadion på et tidspunkt. Ja. Så det var egentlig, da vi endelig blev enige, var det egentlig en nem overvejelse, synes jeg. Hvad for nogle klubber snakker du med? Det ved jeg ikke, om jeg kan sige, men i hvert fald et par stykker i ligaen. Okay, så det var senior? Altså klubber, der også ville have dig sådan, som senior, eller hvad? Altså højst sandsynligt med at træne med og sådan noget. Ja. Okay, og her så vælger du så Brøndby, og det er vi jo rigtig glade for. Etårig kontrakt, men hvad med, er der lagt en plan for dig sådan i forhold til... Altså, planen er, at nu skal jeg har et år lige nu til at give den alt, hvad jeg har, ikke? Og jeg er også, som vi også snakkede om, altså, hvis jeg giver den alt, hvad jeg har nu, og får masse kampe og masse produkter, holder mig fra skader og sådan noget, så er jeg sikker på, at det kommer til at ende godt, ikke? Så der er jo en plan for, at nu skal jeg bare ud og smadre igennem. Og det er jo det, jeg har fået det her år til. At bare give den maks gas. Og det glæder jeg mig til. Det glæder mig ikke. Ja, og du har vel lært så også, at sidste år, at du sagtens nå de mål, du ja, sætter ja. Dig. Ja, det kan man sige. Jeg havde nogle mål om, at jeg skulle spille kampene. Og det endte jeg med at gøre. Nu er min mål bare at komme så tæt på senior som overhovedet muligt. Så jeg vil også gøre alt for at komme ind og spille med senior. Fordi det er et pisse fedt hold derinde. Særligt når vi lige er blevet danske mestre, ikke? Så det hjælper det også meget godt for det. Ja. Så nu er det bare at give den en skal, og så håbe, at der kommer noget godt ud af det. Er det så også en af målsætningerne at komme med i mange? Nu kommer reserveligaen jo tilbage. Mm. Det er jo også en måde at vise sig frem på for Niels og trænerteamet der. Ja, jeg håber, at jeg kan få nogle kampe der. Altså, jeg håber, at jeg kan gøre det godt nok hver lørdag til at... Nogle af teamet vil sige, at jeg skal spille nogle reserveligakampe og forhåbentlig få nogle træninger senere for at vise, hvad jeg kan. Ravn, jeg ved også, at der er noget med dig og en bil. En Porsche. Ja, Brøndby-bilen. Den skal vi lige have historien om. Hvad er det for noget? Jamen, det er simpelthen bare, at jeg går meget op i biler. Det har jeg altid gjort. Og så hen ad årene, så begynder vi jo at tjene nogle penge og sådan noget her, og så en rigtig, rigtig god familieven. Han har sådan en her, og så begynder vi at snakke om, om man kan få sådan nogen, og det kunne være hyggeligt at gå og samle lidt på dem og sådan noget. Og så skriver han til mig en dag, da jeg er i skole, om han har fundet en, om vi skal købe den her og begynde at arbejde på den. Og så siger jeg selvfølgelig ja. Han havde fundet en af bilerne, der havde sprunget med en motor i luften. Og så ender det med, at hans bil passer til vores, og kæmpe kaos med, at motoren passer og sådan noget. Så vi begynder at restaurere den her bil, og så skal vi stå og vælge farve. Og så giver det selvfølgelig kun mening, at vi tager en gul. Og vi har ikke to, så vi kan ikke rigtig tage en blå også. Men vi tager selvfølgelig en gul, så det er bare Brøndby-bilen. Så det er også lidt sjovere, når vi kommer ud til kampe, og så kommer en gul bil. Det synes jeg ikke kan blive bedre. Så. Hvor lang tid gik du og nussede på den der bil, før den var klar til at køre? Det er lang tid. Jeg skal nok mest sætte noget cadeau til vores familieven der. Han er noget utroligt dygtig. Så jeg fulgte lidt ligesom bare med, for jeg har aldrig gjort sådan noget før. Men vi købte den i 2018. Og så kan man selv regne ud, at vi er 2021, og den blev færdig for et lille halvår siden. Okay. Så har vi gået derud og haft nogle aftener, rigtig mange aftener. Gået og nusset lidt på den, og så er den sendt afsted, og så har vi fået den igen, og så har vi stået og sandblæst den med vores egen maskine, og ja, det,
Det har taget lang tid. Men det var det hele værd. Så nu er du klar til at begynde på at arbejde på den blå, eller hvad? Så skal jeg nok lige til at spare sammen i hvert fald. Det bliver jeg nok nødt til. Jamen, det kunne være fedt. Jeg har sagt, at hvis vi får en blå, så er det ultimative. Så har jeg en gul og blå bil, så bliver det ikke bedre. Fedt. Og hvis du så til de fans, der sidder og ser det her interview, men måske ikke har set så mange U19-kampe eller U17-kampe med dig på holdet. Hvis du skal beskrive dig selv som spiller, hvor ligger så dine styrker? Nå, mest offensivt. Meget offensivt. En bak, der gerne vil fremad. En bak, der gerne vil vise sin power. Køre nogle en mod en, komme med nogle indlæg og vise, man gerne vil sætte sit præg på holdet. Ikke? Du er også meget en, der går for sådan verbalt, har jeg lagt mærke til. Ja, jeg råber meget. Nogle gange er det klogt, nogle gange mindre klogt, men altså det kommer i perioder. Ej, men jeg vil gerne være, selvfølgelig der er jo forskellige former for anfører. Du kan være anfører, når du har båndet, du kan være anfører, når du ikke har båndet. Mm. Om jeg har båndet eller ej, så prøver jeg at gøre alt for holdet, der er bedst. Lige meget hvad. Så selv hvis jeg har en dårlig kamp, så prøver jeg at hive holdet op så meget som muligt. Og hvad er det for nogle udviklingspunkter, du så har for den kommende år her? Så jeg har, for mig har vi og klubben har vi sat nogle mål med det her med det defensive spil. At jeg skal være endnu mere sikker defensiv, og jeg skal være endnu mere hård i mine dueller. Noget med noget hovedspil og sådan noget her. Så det er en plan, vi har arbejdet videre på fra sidste sæson. Og når ens far så hedder Allan Ravn, hvordan bruger du ham meget? Eller er du mere sådan, du skal slet ikke blande dig? Eller hvordan kan du bruge din far? Jeg bruger ham meget. Jeg tror, altså, det er ham, jeg bruger allermest. Og det er derfor, jeg bruger ham både som rådgiver, som agent, fordi det er egentlig ham, har jeg brug for at køre mig igennem. Ikke? Ja. Så altså, jeg har jo nok et nyt spørgsmål hver dag, altså om det er klogt eller ej, så har jeg et, ikke? Og så er han jo den bedste mand at spørge. Altså han har været her, siden han var 14-15 år, til han var 30, ikke? Så han ved ligesom, hvad der foregår, og med hans job nu, ved han også, hvad der foregår ind omkring og sådan noget, så han er den eneste rigtige at spørge, ja. Og ham bruger jeg rigtig meget. Ja. Så det var ikke på tale, du skulle skifte fra Marmar, eller hvad? Nej, jeg tror, det ville se lidt mærkeligt ud, hvis jeg skulle spille under ham der. Ja, forståeligt. Hvad synes han om, at du spiller i Brøndby? Jamen, han synes, det er fedt. Altså, mine forældre har altid været sådan, jeg skal spille, hvor jeg har lyst til at spille. Om han havde fået 250 kampe, og man havde fået 0 herude, så havde det været, hvor jeg synes, det var bedst. Så vi har da også haft snakket om, at hvis jeg ikke havde lyst til at spille fodbold, så er det jo ligegyldigt for dem. De vil bare have, at jeg er glad, ikke? Ja. Så for dem, at jeg spiller herude, så er det jo bare et bonus for dem. Men der er ingen tvivl om, at du ikke bare Brøndby-spiller, du er også Brøndby-fan. Altså, ja, du har lige siddet her, inden vi tændte kameraerne og analyseret hele AGF-kampen. Ja, ja. Jamen, det er vi jo. Hele min familie og alle vores venner rundt om, vi er alle sammen Brøndby-fans jo. Vi kan ikke rigtig undgå det. Vi har også nogle venner, hvor der er nogle andre, der begynder at prøve at blive lidt andre fans, end Brøndby, måske lidt FCK og sådan noget, så bliver de bare hakket ned. Altså, det kan man ikke i vores kreds, vel? Så det er meget sjovt. Vi er alle sammen hardcore Brøndby-fans. Ja. Og lige her til sidst, Ravn, hvordan er det så at være spiller i Brøndby Masterclass lige nu, hvor I kan se så mange, som har været i de samme omklædningsrum som jer nede i kælderen? Kom op og få chancen på første hold og også blive solgt til mange penge, ligesom Jobbe. Ja, det er pissefedt. Og man bliver bare ved med at håbe på, at lige om lidt, så kommer chancen til en selv. Så jeg synes, det er pissefedt. Altså, jeg er glad for at være her. Og jeg ved, at det var den eneste rigtige beslutning, at jeg tog at forlænge det her år. Fordi at vi har en god trup. Og jeg ved, at vi kan nå super langt. Og hvis vi også når super langt som hold, så er der ingen tvivl om, så vil vi individuelt også begynde at blive ryge lidt op og sådan noget, ikke? Så nu håber jeg også, at vi kommer til at spille noget Youth League. Det kunne være meget fedt. Det kræver lige, at Så nu hæber vi endnu mere på Brøndby i hvert fald. Det kræver lige, at drengene de ja, de skal lige til at tage sig sammen i hvert fald. Champions League-billetten der. Men ja. Ravn, vi glæder os til at følge dig U19-holdet i den kommende sæson, og rigtig meget held og lykke. Jo, tak. Tak fordi du var med her. Selvfølgelig.